Hej alle sammen, glædelig 6. december. I dag der skal jeg åbne julekalender, og det er den 6. Den er rimelig stor, den her låge. Ej, hvorfor havde jeg ikke gættet det? En Kinder Surprise! Tada! Jeg vender lige tilbage. Hej. Så er jeg tilbage med det her æg. Ved hvad, hvorfor kunne jeg bare gøre sådan? Der er selvfølgelig den her. Det er der garanteret mange, der godt kan lide. Jeg samler den. Lige 2 sekunder. Okay, jeg er ikke så god til at samle. Der er den her, der bare lige skulle klikkes fast et eller andet sted. Jeg ved ikke lige hvor. Men det er den her julemagen. Julemagen i den her kage. Nå, selvfølgelig skal man lige smage. Den er også god. Hej.